Hej, og velkommen til endnu en sag her på min lille podcast. En sag, som jeg har dækket live over på min YouTube-kanal, The Broken Baker, hvor at vi må sige, at det var en sag, som tog sig en noget anderledes retning, end man forventer i normale retssager. Sagen handler om Rachel Brusaw, der blev dræbt tilbage i 2022. Manden, der var tiltalt for at have gjort det, var Toby Madden, en mand, der havde haft et langvarigt forhold med Rachel. Og det skete i en lille by kaldet Hamilton i Ohio. Hvis du har lyst til at se nogle af de episoder, jeg nævner, for der var flere episoder af retssagen, der måske er værd at se, så som sagt kan I finde det over på min YouTube-kanal, The Broken Baker. Men det var en sag, der var præget af drama og voldsomme følelsesudbrud, både fra familie, men også for den anklagede. Som sagt, så startede det hele tilbage i 2022. Toby og Rachel var i deres hjem i Hamilton, Ohio. Der havde været nogle mænd for at tjekke deres gasfyr om morgenen. Det er et lidt dårligt nabolag, de boede i, og de var i gang med at renovere det her hus. De fire, der var at se på fyret, blev alle afhørt i retten, og de fortalte om den samme historie. Rachel var der, for hun sad og holdt sin hund, sådan at de kunne arbejde, og dem, der så Toby, så, at han sad i en stol og sov. Et par timer senere, der findes Rachel dræbt, stukket mindst 55 gange. Toby bliver fundet siddende oven på hende, hvor han angiveligt forsøger at give hende hjertemassage, men for betjenten, der var den første på stedet, hun kunne allerede se, at det her, det var for sent. Hun var afgået ved døden. Der var blod rigtig mange steder. Det var også noget, der blev vist en del af i retssagen. Og møbler og des lignende var væltet, som der havde været en voldsom kamp. Men der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad der egentlig skete i huset. For vi havde de her medarbejdere, der havde været ude og prøve at reparere gasfyret. Men de var de eneste, der så det. Den eneste, der har noget andet, hvor man kan sige, der er måske nogen, der har observeret noget, var en nabo, der sad på sin terrasse og drak kaffe. Hun var i sig selv en noget speciel person, for hun er blevet scammet af en af de her online-scammere, der får dem til at tro, de er kærester. Så hun har senere røvet en bank og kom i retten i fuld pris, fængselstøj med håndjern og den slags. En kvinde på, jeg tror hun var 74, da hun røvede den her bank. Men hun hører et voldsomt skrig, som hun også lige gengiver i retten. Det var en af de lidt mere mundre øjeblikke. Men hun tænker ikke mere over det. Det er et dårligt nabolag. Ringer ikke bare til politiet på grund af så lidt. Der er vant til, at dem, der har boet i det hus før, har været noget ustabile. Men
Toby har siden dengang fastholdt, at han var uskyldig. Toby sidder allerede i fængsel i 19 år for at blive snuppet med 300 gram meth. Politiet forsøgte at gøre ham til stikker. Det gjorde han så desværre over for sin kone, men ikke over for de kriminelle, som politiet håbede at fange. Men nu har han så forsøgt den her retssag for at sige, at han er uskyldig, men den allerførste dag før, at juryen overhovedet kommer ind i retslokalet, rejser han sig op, vender sig om, kigger på sin datter og siger med tårer, jeg er ansvarlig for, hvad der skete med hende. Det var ikke med vilje. Jeg elsker jer. I må ikke hade mig. Det siger han rettet mod sin datter, Michaela. Så da vi sad og så den, var det sådan lidt, hvorfor er det, at vi bliver ved med at skal se den her retssag for manden? Han har tilstået. Det blev også spillet for juryen. Men igen, det er jo ikke nok til at få en mand dømt alene på det. Så vi var igennem en uges retssag, hvor vi hørte i grusomme detaljer, hvordan Rachelle var blevet stukket fra isen og ned til knæene. Der var grusomme billeder, der er, jeg ved, nogen kan lide den slags, jeg er ikke voldsomt enig i, at det er behageligt at se på. Der var billeder af, hvordan han havde perforeret hendes hjerte, lunger, lever, og alt sammen gjort med enten en lille almindelig foldekniv eller sådan et multitool. Det, der også skete under retssagen, var, at hans forsvarsadvokat blev konstant afbrudt af Toby. Han sad hele tiden og snakkede til ham. Og det her, det var den sjette advokat, Toby har haft. Han har endda forsøgt flere gange at få lov at repræsentere sig selv. Det er noget, man kan i USA. Det er der, hvor man så er det, der kaldes pro se, hvor man altså er sin egen advokat. Det er, giver gerne nogle sjove sager, man kan dække, men det giver også noget frygteligt rod, da de jo ikke aner, hvordan er en retssag er bygget op. Men sagen var gentagne gange afbrudt af, at der var udbrud. Datteren råbte af ham, han skældt ud på sin forsvarsadvokat. Han mente ikke, forsvaren viste det, han ville vise. Og lige til sidst, da en retssag i USA starter jo med åbningsbemærkninger, så fører man bevisførelsen, så er det forsvarets tur til at føre deres beviser, og så er der afsluttende bemærkninger. I den her retssag, der valgte forsvaren ikke at have åbningsbemærkninger. De havde ikke et eneste vidne for forsvaret, ikke engang Toby selv. Hans forsvar havde forsøgt at føre Tobys bror som vidne. Det ville Toby ikke have. Og derfor så havde vi faktisk kun anklagemyndighedens udlægning af det, plus de cross-examinations, som forsvaret må have. Men da de har holdt de afsluttende bemærkninger, hvor anklageren jo selvfølgelig slår meget på, at Toby indrømmede det, før sagen startede, de her grusomme billeder, vi har set, og forsvaren var mere noget med, ja, men det er måske ikke rigtigt mormor. Det kunne jo også være, at hun havde slået ham. Det var noget vrøvl. Men ligesom juryen skal til at have juryinstruktionen, der begynder Toby at råbe op igen og snakker om en kæp på bevis nummer 66. Han føler et meget afgørende bevis. Det er derfor, at de har fundet en masse blod i huset. Det er fordi, han er åbenbart, ifølge ham,
blev slået i hovedet med den her kæp, og det er derfor, han har gjort det. Dommeren var nødt til at fjerne ham fra retssagen, og juryen får så deres instruktion og bliver sendt ud til at votere. Jeg har altid, når jeg dækker en retssag, så har jeg nogle faste afstemninger, jeg har med, hvor længe vi forventer, at de skal bruge på at finde dem skyldige eller ikke skyldige. De fleste mente, at det ville blive under 2 timer den her gang. Og ja, det tog dem mindre end 1,5 time til at finde ham skyldig i 2 tilfælde af mord og 2 tilfælde af grov vold. I Ohio så får du 2 tiltaler, hvis du bruger et våben til mord. Forstår det ikke, men sådan er det. Dommen er så 25 år før, at han kan få prøveløsladelse. 15 år for mordet og 10 år for de grove overfald. Men de skal så først afsones, når hans 19 års straf er udstået. Så alt i alt, så skal han 34 år i fængsel, før han kan få prøveløsladelse. Og det er jo ikke garanteret, at man får prøveløsladelse. Det er jo ikke som i andre sager, hvor du får det automatisk efter 2/3 af tiden. Men det er nogle af den type sager, at jeg dækker over på min YouTube-kanal, The Broken Baker. Nogle gange er det skræmmende sager, andre gange bliver det lidt sjovt, fordi at vi har den her type forsvar, og andre gange, jamen, så er det bare et spændende indblik i, hvordan de amerikanske retssager kører. Der kommer en større sag op nu her om en uge. En dame kaldet Sarah Boone, der er tiltalt for at have dræbt sin kæreste ved at låse ham inde i en kuffert. Det vil jeg lave nogle opfølgende, ej det kan man ikke sige, nogle forberedende afsnit til i løbet af den næste uge. Men tak fordi, at du kiggede med.